Nu vil jeg fortælle en historie, der foregår i Danmark og på dansk, men som de færreste alligevel forstår et ord af. Der var en gang, hvor man kunne få bragt en forsendelse med det røde postbud fra en by til en anden, fra dag til dag. Alt var lutter, smil og kaffedrikkeri, medmindre man henvendte sig på de store og travle posthuse, hvor bureaukratiet eksisterede i bedste velgående. Men ude hos kunderne kunne man altid regne med, at postbudet ringede to gange. Så kom der rationaliseringer, der betød, at en forsendelse blev behandlet rationelt, hvilket vil sige, at der nu kunne gå to eller flere dage, inden forsendelsen nåede frem. I samme tidsrum ændres uniformsreglementet for postbudene, blandt andet overgår de fra blanke knapper til forsinkede. Men bureaukratiet var nu blevet afløst af, at man var dus og på fornavn med hinanden, både indbyrdes og med kunderne. Elektronikkens indførsel affødte nu en fusion mellem de nordiske postvæsener. Ansvarsbevidsthed og stolthed i arbejdet blev til overflødige ligegyldigheder, for elektronikken overtog nu arbejdet og gjorde selvstændig tankegang til en stressfaktor, der ofte medførte udskiftning af medarbejdere med disse kompetencer. Men til gengæld er bureaukrati blevet genindført i en meget mere effektiv form. Den elektroniske postsortering. Og her begynder vores eventyr for alvor. Der var engang en lille mand, der sad i sit hus i Karrebæks Minde, hvor han nu og da nød at se en film på DVD. Derfor gik han på nettet og bestilte nogle stykker, og da der næste dag kom en sms fra PostNord, at de ville komme med pakken samme dag, satte han sig 5 meter fra postkassen og ventede. Pludselig siger hans mobil en lyd. Der var kommet en ny sms, der fortalte, at posten havde forsøgt at aflevere en pakke. Men det passede slet ikke, for der havde ikke været postbud i gaden hele dagen. Frustrationen havde for længst slået rod i manden, da der dagen efter kom en ny sms. Pakken var klar til afhentning. Men som i alle rigtige eventyr skal man dog gå så grueligt meget igennem, før alt bliver godt. Og i beskeden stod der også, at pakken lå og ventede i Superbrugsen i Otterup på Fyn. 121 km og en brugerafgift borte. There must be another, must be another way. Den frustrerede mand forsøger nu at ringe til PostNords kundeservice. Ja, du hørte rigtigt. De har en kundeservicefunktion. Men her var ventetiden længere end en offentlig ansats kaffepause. Velkommen til PostNord. Vi arbejder løbende på at forbedre kvaliteten af vores kundeservice. Efter samtalen med vores medarbejdere, må du derfor gerne vente med at lægge på, til vi har stillet dig 3 korte spørgsmål, som vi håber, du vil svare på. På forhånd tak for din deltagelse. Husk at have dit pakkenummer klar. Den forventede ventetid er lige nu 1:30. Han afbrød opkaldet og ville i stedet sende en mail med opfordring til et interview om PostNords arbejdsgang, der gav den automatisk genererede besked, at den ville blive besvaret inden for 5 arbejdsdage. Det kom også til at passe. I det, der kun gik 7 dage med at svare, at PostNords pressetjeneste kunne ringes op på det før så hårdt prøvede nummer, der giver en uforholdsmæssig lang ventetid. Den frustrerede mand snupper sin mobil og ringer til den fynske brugsforening, hvor en ansat bekræfter, at pakken ligger der, men at hun ifølge reglerne ikke bare lige er i stand til at aflevere den tilbage til PostNord. Hendes bedste råd er at vente til pakken bliver returneret til afsender, der så kan prøve lykken ved at fremsende den på ny. Den lille frustrerede mand havde kun én mulighed tilbage. Han trodsede den ustyrligt lange ventetid og ringede til PostNords kundeservice, hvor en flink mand bad om forsendelsesnummeret.
En lille sag på 20 cifre, som den lille frustrerede mand havde brugt ventetiden til at lære udenad. Velkommen til PostNord. Mener du, at du har modtaget en fub-sms eller en fub-mail? Tast 0. Vejer din henvendelse så op? Pakkeboksen eller nærboksen? Tast 1. En pakke? Tast 2. Eller vent venligst på næste ledige medarbejder. Den flinke mand kunne godt se fejlen. Han lovede at rette den og sagde pænt undskyld, og lovede oven i købet at fremsende en plade chokolade. Sådan en slags postal kvajebajer. Nu gik det stærkt. Allerede 2 dage efter fik den lille mand en ny sms, der fortalte, at pakken desværre var forsinket. Og at han ville modtage en ny besked, når pakken kom frem til karavægsmænden. Frustrationen slog igen ud i lys lue, men dæmpedes snart, for netop på det punkt med forsinkelse var han helt i tråd med PostNords konstatering. Så ventede den lille mand igen alt det, han havde lært. Jeg venter på dig, til du kommer. Skøn tiden vil falde mig lang. Men efter 5 dages forgæves venten gav han op. Han kørte til det lokale posthus for at spørge, om de tilfældigvis skulle have fået hans pakke indleveret. Og som i alle andre eventyr ender også dette lykkeligt. Hey, yeah! Pakken lå der. Men ingen vidste, hvor den var kommet fra, eller hvornår den var kravlet op på hylden. Efter at være kommet hjem og kontrolleret, at indholdet var korrekt, kiggede den lille mand på pakkens adresselabel, hvor både hans adresse og telefonnummer stod klart og tydeligt. Begge dele var korrekte, og men en eller anden person på dens 12 dage lange vandring havde streget over med kuglepind, hvilket jo også er meget nemmere end at ringe eller sms'e for at advisere om pakkens vandring og længe ventede fremkomst. Den lille mand sendte en venlig tanke til de gode gamle dage, da kugleposten i 1815 kunne bringe en forsendelse fra Aarhus til København på en uge, men det var dengang. Og chokoladen her blev lovet? Tja. Den ligger sikkert og samler møl i Otterup Superbrus. Der er altid plads til forbedring. Ja, jeg siger det lige ud og syrer med brede sten. Der er altid plads til forbedring. Der er altid plads til forbedring.